Godmorgen. En ny og dejlig dag i Græk. I dag har jeg planlagt, at vi skal ind og købe en fødselsdagsgave til Katrine, som er min søns kæreste. Vi skal ned og spise på søndag. Og så tænker jeg, at vi skal ud og gå på vandet, så vi kan finde nogle sæler. Lærke synes, det er lidt kedeligt, men det kan jeg faktisk godt lide. Så skal vi ind og have en is nede på Vesterhavsgrillen, fordi den er for lækker. Vil du med ind og købe en gave til Katrine ind i byen i dag? Ja. Vil du med ind og have en is nede ved Vesterhavsgrillen i dag? Ja. Hvad så, Lærke? Hvad er problemet i dag? Min mor vil ikke række med min telefon. Hvor Og den er langt? over på den anden side af hende. Hvor langt er der til den, siger du? 10 centimeter? Jeg kan ikke nå. Hun er slem, din mor var. Mm. Nå, Pas på, mor. kan hun nå den? Kan hun? Ja, hun er tæt på. Hun er tæt. Resten også har lavet min trolde færdig. I dag skal jeg have lavet troldehår, hvis filter mig, Lærke. Det er vi gode til, synes jeg. Nej. Jeg er ved at gøre klar til at filte noget hår til min trolde. Og jeg har filet på det. Og nål. Og så stikker man bare løs. Jeg får rigtig mange aggressioner ud på den her måde. De her trolde, de skal bruges til mit arbejde. Og børnene skal ud i skoven og finde trolde. Så har vi lavet dem, og så går vi og flytter lidt rundt på dem. Sådan at børnene, de tror, de har flyttet sig. Jeg har lavet hår til en. Den er ikke færdig, men den ser sådan her ud. Og, så nu er det bare filt løs. Prikke. Der er det, jeg kalder uletrollen. Den bliver lidt sjov. Lille foran. Så har de alle sammen fået hår på, den lille troldefamilie. Se, hvordan de står der. Det bliver sjovt at få i skoven. Nu skal I se strøget. Det er mega lærk, som Lærke siger. Den lille legeplads. Der er legepladsen. Det der, det er den ene ende af strøget. Og deroppe ved det hvide hus er den anden ende af strøget. Sådan en fil ugle, de selv har lavet. Så sidder jeg i bilen og venter på, at Lærke, hun har været inde og købe fredagsslik til X-Factor i aften. Må vi se, hvad der kommer ud af butikken. Men det regner. Så vi skal lave indesysle kreativiteter i dag igen. Må vi se, hvad Lærke, hun synes, vi kan finde på. Men nu kommer hun. Spændende at se. Nu kigger vi lige, hvad hun har fundet af slik. Hun har i hvert fald en grøn. Wow, hvad har du købt? Pringles. 17 kroner. Ja, tak, må jeg bede med kort. Den ser lækker ud. Jeg vil gerne smage. Tak. Gik det godt? Ja. Ej. Og subscribe og like til min mor. Og tryk ned i klokkefeltet. Hvad det så end betyder. Ja, det betyder... Ja, det fortæller jeg dig lige. Jeg kan normalt godt lide dem, der hedder... Den vil jeg anbefale. Jeg kan normalt godt lide dem, der hedder... Den vil jeg anbefale. Min mor, hun kunne godt lide det. Men det smagte faktisk super godt. Men jeg vil sige, at min favorit er stadigvæk hot and spicy. Eller den med paprika. Hold lige 3 sekunder. Det skal man nemlig, fordi ellers så hvad? Så får man et ved. Det gør man. 1, 2, 3. Det er sådan, at vi plejer at gå en tur på stranden, men det regner sådan ret meget. Så nu kører vi ud på Agger Tange
Det er herude færgen om 10 km, at færgen den går til Thyborøn. Her er min far også tit ude og laver små videoer til os, som vi elsker at se i blæsevejr. Det er jo her i Sæleren ligger ude tit. Men dem kan vi ikke så godt se, når det er sådan, vi skal ud og gå. Så nu vender jeg om, og så kan I få lov at se den smukke nationalpark Thy Aggertange. Så er vi på Aggertange. I må jo følge lidt med ud i de 10 km køretur, I har herude. Det er så smukt. Der er ikke det, de ikke har heroppe. Det gode ved det er, man kører så langsomt man har lyst til. Men nu holder vi lige ind her, så I lige kan se det her flotte område. Eller de plejer det at være, men nu er det faktisk bare fyldt med vand. Alt det her, der plejer at køre, og det er jo her svanerne. Man kan ikke rigtig se det faktisk, det er lidt hele vejen rundt her. Deroppe af den her, kan vi rulle ned? Der, sådan der. Nu får Lærke ud på regn på sig. Deroppe på den anden side, der ligger Vesterhavet. Og på herovre, der er Limfjorden. Kører vi også lige ned her. Kan du ikke godt rulle ned? Nu er der lidt gråt og diset, så man kan faktisk ikke rigtig se noget. Men det er herude af de der 10 km lange veje. Se om vi når enden på et tidspunkt. Men Lærke har jo bedt mig om at lave nogle længere videoer. Så man må jo sige, at en af dem det bliver en køretur ud af Aggertange. Så må vi se, hvor meget af den der kan få lov til at være med. Det må det hele. Altså, der plejer at være fyldt. Der er 2 svaner. Der plejer at være fyldt med svaner og gæs og hernede til højre. Og i den anden side, der er ynglefugle af forskellige slags. Derfor er det godt at være her om sommeren. Hvad kan du godt lide at lave heroppe om sommeren? Blive fanget i bølgerne. Det er rigtigt, vi kan også tit herude, når vi skal til Vesterhavet. Ja. Vi bader ikke så meget i Vesterhavet, vi bader faktisk mere i Limfjorden. Eller jeg bader mest i Limfjorden. Og på trods af, at min søster var i vandet heroppe i mandags eller tirsdags, så skal jeg ikke i vandet heroppe. Det er ikke lige for koldt. Der gik en ryle. Den var flot. Den var virkelig flot. Ja. Man kan nemlig se mange ting. Hvorfor gik den lige heroppe med vejen? Det må jeg ikke. Ved du, hvem der har været herude på cykel? Der var også svaner. 2. Simon. Bedste. Hun fortæller altid, at hun engang har cyklet langt ud af den her. Der var også 2 svaner. Langt ud af den her vej. Der var 4 svaner, der var 7 babysvaner. Og der blæste og blæste og blæste. Der var nogle røde mere. Ja. Ej, det var altså... Jo, det var det. De har godt nok lange næb. De har sådan nogle lange næb. Nu må vi hellere lige gå hjem og tjekke, at det er den rigtige fugl, vi snakker om. Men de har sådan nogle mega lange næb. Det ligner faktisk de der gale damer med negle. Der har sådan nogle, det kører sådan rundt, ikke? Det ligner det faktisk. Krampus. Det kan godt være. Der er en røde mere, jeg er henne. Hvor har du gode øjne? Det er i hvert fald... hvorhenne? Der! 2. Ja, det er det. Hvor laver de her? De står og stikker i rabatten. Hvis vi gør sådan her, så kunne det jo være, at vi fik en af dem. Jeg kan også filme ud der. Så må du gerne filme lidt håndholdt. Så får jeg lige lidt Aggertange. Vil du have vinduet lidt ned? Og vi kører, og vi kører, og vi kører, og vi kører. Det er jo alle, vi først begyndt nu. Der er ikke flere ryler. Nej. Eller jo. Vi kan måske nå. Der har jeg lige set en derhen. Har du? Der er en derhen. Så må du hellere filme. Skal jeg sætte farten ned? Nej. Det har vi sagt. Der kører ingen mennesker herude lige nu. Jeg tror, det er en ryl. Nej, det var det ikke. Fuglen der fløjen. Her.
der kører jeg altid ned, når jeg er i Krik. Fordi at man behøver faktisk ikke gå ud. Ej, mor, lad være med at køre helt derhen. Så kører jeg helt herhen til vandet. Nej, mor, stop. Stop lige her. Der. Og Lærke, hun troede, vi kørte i vandet. Men det gjorde vi ikke. Gør hun skreg. Men her kan man så sidde og nyde udsigten over Limfjorden. Nu er der godt nok så tåget, så vi kan faktisk ikke se bilen. Så, nu kan vi ud og vente ude ved færgen. Lærke nu ret, at vi kører vandet. Nu tager vi lige en. Det er da godt nok en fræse der. Hvem kan? Lærke. Det er du, synes, du skal køre på den her. Ja. Men du står jo nok aldrig. Det bliver så musik. Hvis du allerede nu er bange for at køre bil, så kan det godt være, det gør. Men det er noget andet nogle gange, når man skal køre bil. Så er der faktisk i bilen. Så kigger man til at Nu kommer den med hurtigt. Nu kører vi efter. Vi er stadigvæk ikke ude af Arkentangen. Fyldt med vingesviskeren. Eller sætte farten lidt om. Aha. Så. Så herude til venstre, der plejer jeg faktisk altid at gå en tur, fordi når man så går ud på næsen derude, så ligger alle sælerne. Det er rigtig rart. Man må bare ikke gå ud, når fuglene de yngler. Hvad? Der er mange fugle, der yngler lige derude, så der må man ikke gå ud nogle måneder af året, fordi man kan komme til at træde på æg. Man passe på. Så kan vi faktisk snart se færgestationen Thyborøn Akker. Den har vi også prøvet at sejle en gang. Har vi? Ja, du var lille. Vi var over til en fiskemesse over i Thyborøn. Det var lækker fisk, vi fik faktisk. Jeg spiser nok ikke noget. Jo, det gjorde du. Du var så lille, så det gjorde du. Du spiste fisk. Hvad var det? Det var... En rådyr? Vand? Nej, heldigvis ikke. Så. Jeg ser, når folk begynder at køre ud, så kører færgen nok snart. Nu skal du passe på med at gå ud i vand, sagde de lige. Skal jeg passe på med at gå ud i vand? Køre ud i vand. Skal man så vende den anden vej igen? Så kører vi rundt der. Svanholmhus er altså et lille fint hus, man kan gå ind og kigge i. Stå ovenpå. Det var der, du er ude og blæse væk. Derinde, der er Svanholmhus. Den der bygning, man kan se. Der er tangen helt derude. Hele vejen rundt. En landskab. Jeg elsker at køre herop. Bare kigge ud over vandet der. Ny stillheden. Eller næsten stillheden. Og ja. Fucking fløjte. Så fucking fløjte. Fucking fløjte. Er det ikke en kæreste, der synger det? I said what I said. I said what I said. What I said.
bunda bunda bar. Bunda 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 bar. Bunda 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 bar. Bunda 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 bar. Blå eller hvad? Du en svamp, er du blå eller hvad? Du en svamp, er du blå eller hvad? Så ruller vi igen. Nu skal vi jo spise på Vesterhavshytten. Så. Gå. Sådan. Lige se nu. Den er grovsulten, den dinosaurus. Hæ? Og den kommer ned i min mave nu. Hvorfor siger du øv? Nu kommer den nu. Øv. Der er det, jeg skal lige. Jeg skal bare lige gøre det pænt, når jeg kommer over til dig.